Pernille Vermund, velkommen til Cube Talks. Tak skal du have. De mange medlemmer, som er strømmet til Nye Borgerlige og stadig strømmer til Nye Borgerlige, er jo, altså, det er jo helt overvældende. Vi forsøger at sige, hvad vi mener, og vi gør, som vi siger. Bagsiden af medaljen ved coronahåndteringen begynder at blive mere og mere tydelig. De kan mærke det på deres levebrød, virksomheder, som har blødende regnskaber, mennesker, der mister deres jobs, børn, der sidder hjemme på nu 4 måneder og ikke kommer i skole. Men jeg har været en tur på Google og været inde og køre nogle analyser for at se, hvad er det egentlig danskerne, de søger på omkring Pernille Vermund. Pernille Vermund, Inger Støjberg. Ja. Er der mange, der googler? Ja. Hvad er historien bag det? Og jeg kommer så over og mødes med Inger, og det var jo ikke cool, at hun ville drikke. Det var jo fad, eller de var godt i gang. Og så havde vi en super hyggelig aften, og siden der har vi bare holdt kontakt. Vi er som nat og dag, og alligevel så har vi det super godt sammen. Inger, hun, jeg elsker mad, og jeg elsker alt slags mad. Og Inger, hun er sådan meget, meget bestandt, som hun siger, hendes smagsløg, de er altså gået i stå, så, da hun var 11 år gammel. Så man kan jo vælge, om man vil være den, der skal sidde og detailregulere andre mennesker, eller om man vil være den, der tegner de store linjer frem og sætter kursen. Og jeg er nok bedst til det sidste. Det lyder utroligt kedeligt. Godt ture og læser bøger, det er sådan gammel. Nej. Hvor lyder jeg gammel. Jeg synes, man skal åbne samfundet. Ja. Altså, det er helt uhyrligt, at vi stadig har et lukket samfund med den lave smitte, vi har. Og de store omkostninger, det har at holde samfundet lukket. Så har vi brug for, at vi får decentraliseret vores samfund. Som jeg sagde tidligere, så er for mig at se, at det er det i alle henseender en vækstmotor, at man giver frihed og ansvar ud til folk. Jeg ønsker et samfund, hvor vi kan være lige så forskellige, som vi er, med alt det gode, der er i det, og hvor vi kan få frihed til at udvikle os sammen nedefra. Perfekt, Pernille. Jeg vil sige tusind tak for din tid. Jeg ved, du er travlt, og hvem ved, måske vi laver en podcast om et halvt år eller et år, og så har I mange flere mandater herinde. Det kunne være rigtig dejligt.